Til sidste forældremøde spurgte lærerne, om der var nogle forældre, der kunne hjælpe til med lejreturen. Da de sagde, at de havde brug for en post, kiggede alle på mig og grinede. Så måtte jeg melde mig. Da jeg kom derud, var jeg nær blevet kørt ned. Altså bare købmand, for han havde været ude med pizzaerne. Med pizzaer, og jeg kom cyklen, og han kom i sin store varevogn. Jeg undskyld, men han skulle rigtig gøre sig til med, at vi kunne købe pizzaerne billigt. Og alle andre ved jo, at det er fordi, at sidste salgsdag skulle snart nærme sig, hvis ikke den var udløbet. Sønnen er som faren. Han skal altid spille stor på den. Bare fordi han er god til fodbold, synes han, at alle skal se op til ham. Men de griner af ham. Og nu er han kidnappet, så kan han heller ikke komme med til kampen i eftermiddag. Det er de andre sikkert glade for. Min Mikkel er i hvert fald. Han turde næsten ikke spille, når Peter er med. For hvis nogen laver en fejl, sviner Peter dem til. Det er selvfølgelig synd for de andre. Jeg prøver at lave lidt sjov med børnene. Det er jeg ked af nu. For jeg tænkte, at det skulle være lidt af gyserløb. Så jeg klædte mig ud og sprang frem og råbte, da de kom. De blev skide bange. Men bagefter blev det alvor. Det undrer mig lidt, at Lars, deres lærer, kom forbi et kvarter før børnene forsvandt. Man siger, at han har noget kørende med købmandens kone. Men jeg kan nu godt forstå, at kone vil hellere være sammen med Lars end den skide købmand. Ham, den mystiske skovhugger, kom også forbi. Han råbte til os og spurgte, hvad vi lavede, og hvem vi var, og hvad vi bildte os ind ud i skoven. Og hvis vi ikke forsvandt, ville han melde os til politiet. Han lød vred og måske lidt fuld.